Selv Lulu. Good dog. Hej, man nok er en samlede. Jeg vil sige, det er noget med fuld fart på. Han gør jo det, som hunde gør, når vi ikke har lært dem noget. Han har ikke lært at gå pænt. Han trækker. Og han har ikke lært at sit. Han har ikke lært at stå. Han har ikke lært at dække. Han har ikke lært at komme på indkald. Han har ikke lært at kigge på os. Det kan man jo ikke forklare ham, fordi han har ikke fået lært det. Først så skal vi have lært ham de her forskellige seks ting, som der skal til, for at vi overhovedet kan tale sammen. Altså for at vi kan kommunikere. Og når vi kan det, så er det jo meget nemmere at putte alle de andre ting i ham, hvad det er, at familien nu engang gerne vil have. Ikke? I kan jo følge med derinde og se, hvordan vi træner det, og hvordan vi kommer derhen.